Carbon i jorden. Dengang jorden blev dannet, var alt carbon bundet i jordens kappe og i jordskorpen. Gennem tiden har der været masser af vulkanudbrud, og de har så igennem vulkanudbrud, sjovt nok, spydet en masse CO2 eller metan op i luften. Det meste af carbon er igennem tiden blevet begravet igen som kul, olie eller kalksten. Der er kun en meget lille procentdel, der kan bevæge sig frit, og det bevægelige carbon findes i havet, i levende væsener, såsom planter og andre dyr. Carbon i planter og dyr. Planter optager CO2 fra luften og bygger det ind i deres plantekroppe ved fotosyntesen. På den måde bliver carbon bundet i planter. Hvis et dyr spiser planten, vedvarer carbon oven i dyret. Over i dyret. Når dyret eller planten ånder, bliver en del af carbonen frigivet til luften som CO2. Hvis planten eller dyret dør og bliver nedbrudt, bliver der også frigivet CO2. På landjorden er størstedelen af carbon bundet i skoven. Der er også bundet carbon i humus og tørv, og i olie, gas og kul. Der er skabt kridtidens skove. Carbon i luften. I dag findes carbon i luften som CO2 og metan. CO2 og metan virker sammen med vanddamp som drivhusgasser. De danner et lag rundt om jorden, der virker som glas i et drivhus. Solens lysstråler kan let trænge ind, men jordens... Bare fortsæt. Ja. Vi stopper ikke det her lort. Fortsæt. Få nu mad. Men jordens varmestråler har svært ved at trænge ud gennem ladet. Carbon i havet. Jeg kolder ikke det. Carbon de bliver optaget fra luften og opløst i vandet, hvorfra de bliver frigjort til luften igen. Lidt af havets carbon er bundet i levende væsener og planter. Havets dyr, de spiser planterne, og carbon vandrer i dem og ind i fødekæden. En del af carbon bliver frigjort til vand, når planterne dyr ånder eller dør og bliver nedbrudt. Lidt af det bliver bundet på havbunden som sediment gennem gennemsnit af carbon i havet i 1000 år. Når det er mig, der skal tage. Carbon i jorden. Dengang jorden blev dannet, var alt carbon bundet i jordens kappe og i jordskorpen. Gennem tiden har der været masser af vulkanudbrud. De har spydet carbon op i luften som CO2 eller metan. Det meste af det carbon er gennem... Lad nu være. Jeg er sådan fucking autister. Jeg er lige sådan skidt. Så er den fucking god. Men den optager stadigvæk. Jeg tror, jeg skal... Jamen det er jo et billede, vi bare finder, er det ikke? Altså, nu er det mig, der skal snakke. Så der er der assistent. Men hvordan skal jeg? Spasser. Simon. Så. Var det nu, du gjorde det, eller var det for at demonstrere, hvad du gjorde? Gang, Simon. Nej, vi klipper bare ud. Nej, vi kan ikke starte den forfra. Det kan man altså ikke.